Hej och varmt välkomna hit idag. Jag heter Emilie Simon Savall och är ordförande för Marcel Proust-sällskapet. Det är roligt att se att ni har letat er hit trots att det är väldigt soligt ute. Det är maraton att titta på. Idag har jag glädjen att presentera Jörgen Brun som är professor i litteraturvetenskap vid Linnéuniversitetet. Jörgen Brun har ett förflutet som ledamot i det danska Proustsällskapet och har också skrivit en bok om Proust. Han har intresserat sig för många olika ämnen som forskare, bland annat för området intermedialitet, och det var i egenskap av specialist på detta bland annat som vi bad honom att komma och tala om Sara Danius bok Prousts motor som gavs ut 2000. Så välkommen. Stort tack, varmt tack för inbjudan till detta. Det var väldigt roligt att få inbjudan till att föreläsa över Proust. Det händer inte varje dag, inte varje år heller kan jag säga. Och när jag gick från hotellet hit så kom jag på att det är exakt 30 år sedan jag läste Proust. Kanske inte för första gången, men det var då jag liksom öppnade för allvar Du côté de Chessoine och började läsa när jag bodde i Paris. Och jag började läsa, jag visste nog inte riktigt att jag skulle komma att använda så mycket tid på att läsa Proust som det blev i alla fall. Så jag började läsa och sen blev det sommarlov och sen åkte jag till Toulouse, minns jag, och läste fortfarande Proust i Toulouse. Och jag läste under hösten, ni vet det tar sin tid att läsa Proust och jag fick kämpa lite med franskan också. Och sen var det väl så att jag också skrev ungefär det som är väl en sorts masteravhandling om Proust i Danmark när jag kom hem från mitt studiebesök, och sen skrev jag en bok om Proust och det blev mer och mer Proust, och jag måste också skryta här om att jag kommer att säga lite om detta innan. Jag hade jättebra koll på Proustforskningen tills för cirka 25 år sedan. Och först så skrev jag alltså den här, vad ska man säga, speciale, som man säger på danska, och lämnade in. Och sen finns det någonting på Københavns Universitet som heter prisopgave, en prisavhandlingsuppgift kan man säga, som jag då skrev. Och den frågan ställd var: beskriv de nya forskningsrön inom Proustforskningen. Och så skrev jag alltså en diger uppsats på, jag vet inte hur många 100 sidor om det, och fick, måste jag berätta då för er, en silvermedalj från Københavns Universitet, och jag har därför skakat hand med drottning Margrethe. Så vet ni det. Och sen blev det också, som du sa, Emil, tack igen för inbjudan. Jag tror nästan kanske jag var med att stifta, nästan i alla fall, Proustsällskapet i Danmark. Och här måste jag berätta om en annan anekdot, och sen så blir det inte så mycket anekdot sen, det lovar jag. Men jag minns på ett tidigt Proust-sällskapsmöte i København, så var det på den tiden fortfarande lite så, en vän som heter Neil Ashley Conrad, som ni kanske känner till. Jag tror han har pratat här också. Och han satt där på mötet, och han och jag, vi var liksom de unga, så var det en hel del lite äldre och mer. Och han kom då med den idé, han var typisk för honom på den tiden, och nu kom med massa idéer. Han sa, ska vi inte börja läsa upp Proust? Jag har en idé, varje månad så läser vi upp Proust, vi får en skådespelare hit, och sen har vi något föredrag, någon som pratar. Och alla sa, tänk, och jag satt redan som tänkte, Proust, 45 minuters uppläsning, en gång i månaden, hur lång tid kommer det att ta? Så alla sa mer eller mindre, men Neil, ni vissa här känner Neil, han sa, vi gör detta. Och ni vet kanske också att de läser fortfarande upp i København, en gång i månaden i det danska Proustsällskapet. Jag tror de har kommit till Sodoma och Gomorra nu. Så det kommer att avslutas, detta sinnessjuka projekt. Och detta var väl ungefär 20 år sedan att Neil Ashley Conrad kom med den idé. Det var anekdoterna, tror jag. Och nu börjar jag, och jag kommer att läsa upp här mitt manuskript, och jag ser fram emot att ta emot frågor sen om ni har frågor eller kommentarer.
Det, som udmærker de bedste og de vigtigste bøgerne inden kulturvidenskab, er, at de på en og samme gang er dybt forankret i den eksisterende forskningen, og samtidig sparker bort denne forskning genom at lancere en ny, hæpnadsvækkende og fuldstændigt selvklar vision af det værk, eller den tradition, som redan har beskrivet i hundredtals eller tusindtals bøger og artikler. Disse forskningsbidrag er en samlet, en kumulativ effekt af al tidligere forskning, men er samtidig ligesom et helt fremmende og nyt tilskot til forskningen. Til den grad, at selve traditionen skrives om og forændres kanskje i grunden. Plötsligt ser alt annorlunda ud. Det man trodde man kendte til er nu fremmende og nyt, men også selvklart. Sådanne tolkninger har et element af magtdemonstration i sig, og kaldes derfor også då og då for starka læsninger, for starka bøger. Jeg vidste som sagt mest om postforskning, teorier og udviklingslinjer for ungefær 25 år siden. Altså præcis inden så Danius gav ud sin bog Prousts motor. Og jeg skrev denne omfattende litteraturstudie over Prousts forskningen. Der viser jeg på, at blandt andet jeg diskuterede og lagde frem de seneste decenniers virkelig omvælvende bøger i Proust-forskningen. Til eksempel Gilles Deleuze's bog om Proust fra 60-tallet, Proust et les signes. Jeg diskuterede så klart Gérard Genets store narratologiske gennemgang fra 70-tallet. Jeg var vældig interesseret i Anne Henris bøger om Proust og filosofien. Blandt andet den bog, som hedder Marcel Proust, Théorie pour une æstetik fra 1901. Og sen lå jeg frem visse af de optægter, som på den tiden var ret så nye fra 90-tallet. Der den, så som jeg så på dette i hvert fald, der var det vigtigt, at den tekstgenetiske metoden døg op og anvendes på Prousts manuskripter. Det blev blandt andet anvendt i Julia Kristevas store bog, Proust et le temps sensible, nogle gange fra 90-tallet. Eftersom jeg ikke har følt Proust-forskningen nære siden des, kan det være en overdrift, men jeg skulle nok rangere Danius bog som en af de store bøgerne i traditionen. En af de bøgerne, som tager afstamp i hele forskningslitteraturen, sen sparker bort den som et ny, unødigt stilats. Proust modtager for øvrigt et revideret kapitel og resonemang fra Danius' afhandling om modernismens litteratur, The Senses of Modernism, Technology, Perception and Aesthetics, som kom som afhandling i Sverige 1998 på Cornell University Press i 2002. Det er nok mange, som har læst i bogen i alle fald, og då tykker de nok som jeg også, at bogen er elegant, ledigt bygget op. Sproget er anmærkningsvært spændstigt og varieret. Tyngre teoretiske passager, og hvilket ikke findes alt for mange, varvas med mere deskriptive partier. Korte, fyndige formuleringer lyser op teksten, og jeg læser en kraft og lyst at fortsætte. Det er med andre ord en uvanligt velformet litteraturvidenskabelig essay. Retorisk set er udgangspunkten dog overraskende, konventionelt næsten lidt banal. Og den figur, som Danius anvender, har åbnet mange Proust-afhandlinger og mange Proust-forelæsninger. Jeg skal læse op en bra bit her. Fra siden, fra forordet. Skälet til, siger så Danius, at Prousts madeleinekager er så berømt, er, at læseren orker dit, men ikke længere. Så har det en smule vanvørdigt sagt om Marcel Proust på spaning efter den tid som flyt. 1900-tallets mægtigste roman, hvor et litet fortal entusiaster skulle altså have kæmpet sig forbi, sag siden 57, der Proust beretter sætter punkt for sin første udlægning om det ufrivillige mindet og dets slumpartede velsignelser. Omhør smaken om bit snækformet kager ublødt i en skæt lindblomste, pløtselig før honom
at minnas sin barndom i Cambrai. Først huset med fløgelbyggnaden og den blomstrende trædgården, og sen den lille staden og dess människor, gator og torg. Alt stiger frem lig japanske blommer i hans indre. Det er naturligvis en befængt idé, siger hun. Altså, jeg tykker, det er kanskje lidt kyl, men også som sagt næsten lidt banal, næsten lidt en kliché, hun åbner med her. Og det er kanskje for at ligesom lede læseren ind i en lidt tryg atmosfære. Det ved vi er med dig, siger Adornius. Og sen henter nemlig masser med saker i bogen. Så hvad tror vi, eller hvor tror Adornius kanskje, vi trodde vi vidste om Proust? Hvilken bild af Proust fandt i Proust samtidig i början på 1900-tallet, og hvilken bild af Proust fandt nu ungefær 100 år senere i populærkulturforskning. Og det er jo så klart ideen om Proust som en dandy, som en filosofisk idealist, som forelsker sig i mænd og er forelsket i sin mamma, skeptisk mod en naiv fremstegsideologi, og med en på et sæt ret så konservativ, idealistisk Proust. Han, og her sukker alle ædelhumanister nøjt, som tykker, at litteraturen er meget bedre end kinematografien, altså filmen. Han var altså egentlig denne kliché, en mondæn societetsperson, som en der arbejder, som er en sorts passiv betragter af sin nytid, og som ikke er særskilt interesseret i ny teknik. Og om han er interesseret i teknik, så er han ligesom skeptisk. Det er en Proust, som i sit værk søger en intens og autentisk førtid, og som bare kan tage del om den svundne tiden gennem semi-mystiske epifanier. Og her kommer det berømte citat: de enda sande paradisen er de forlorede paradisen. Le vrai paradison i paradis qu'on a perdu. Ja, tænker kanskje vi, det er den sande Marcel Proust, og nej, siger dog så Adornius. Det er noget helt andet, hun er ute efter. Så Adornius vil altså noget helt andet. Og hun forestiller sig, at vi måste ændre hele vores opfattning om Proust. Hun siger på siden 9 i sin bog, at citat, jeg har velat lyfta frem en forfattere, som blikker fremad snarere end bakåt, som fængslas af det nærvarende snarere end af det glemte, som inspireres af moderne bildmedier som fotografi og film, snarere end af impressionistiske målninger. Det, som jeg tykker er fremfor alt interessant, er, at Adornius' bog handler om sinden og teknologi i Proust. Og det låter kanskje relativt enkelt, men er det ikke rigtigt, eftersom Adornius bygger op et relativt komplekst argument, som jeg skal forsøge at redovise nu i eftermiddag. Enligt så Adornius skal vi altså stille skarpt på et hidtils usynligt eller kanskje usynliggjort perspektiv i Prousts værk, nemlig en teknologi. Og derav titlen på hendes bog, Prousts motor. Titlen refererer over en af siden til, at Proust var forsyst i bilorgande, og han var som bekendt forelsket i sin chauffør, Albert Agostinelli, og han var begejstret for og interesseret i anden moderne teknologi også, mere end vi kanskje vidste, mycket mere end jeg vidste, skal jeg sige, i hvert fald inden jeg læste Adornius' bog. Derudover og vigtigere er egentlig Adornius, at denne teknologifascination, som han deler med mange andre i sin samtid, faktisk bliver motoren bag om hele à la recherche du temps perdu. Så det er altså en sorts dobbelt mening i titlen, så klart Prousts motor. Og så Adornius radikaliserer denne doble idé om Prousts motor. Det handler ikke bare om at beskrive alt teknologisk nærvaro gennem den gigantiske romanen, eller om hur sinnen antingen beskrives eller anvendes i romanen. Det vil sige, at det ikke er en tematisk studie. Hun undersøger ikke heller, så Adornius undersøger ikke heller Prousts private interesser i teknologi og sinnen, utifrån hans liv, hans brev,
andres vittnesbörd och så vidare. Och det är alltså inte en biografisk läsning i traditionell mening. Det är inte heller en bred historisk eller sociologisk studie, som undersøger hur dåtidens nya teknologi influerar hela samhället och alla recherche du temps perdu. Proust modtager altså inte en tematisk studie, en biografisk studie eller en historisk sociologisk studie. Eller sanningen er kanskje at Dornius kombinerer tematiske studier, biografism og teknologihistorie. Og sen lægger hun til sin æstetiske analyse og en filosofisk tilgang, og då nærmer vi os hendes ærende. Dornius arbejder med en tese, som er meget stærk og på visse sæt næsten aggressiv, nemlig at Proust og modernismen, den litterære modernismen, genom teknologien får en enestående mulighed at omforhandle det menneskelige sinnen. Og jeg upprepar detta. Enligt Dornius opnår Proust og modernismens två andra portalfigurer, nämligen Thomas Mann og James Joyce, genom teknologien opnår disse forfattere en mulighed at omforhandle de menneskelige sinnen. Og hur skal dette då forstås? Dette opfatter jeg då som det vigtigste i hendes lille, men väldigt rika bok. Hur skal dette forstås? Her er det vigtigt, som ni kanskje ved, at vi ved jo redan, at modernismen er afgørende litteratur, kunst og kulturhistorisk. Det som då kaldes for høgmodernismen, er en af de mest hyldede, beundrede og på alle sæt indflydelsesrige litterære strømninger, som har været anset være afgørende i vestlig litteratur og kulturhistorie. Efter blandt andet Joyce, Gertrude Stein, Thomas Mann, Franz Kafka, Virginia Woolf, Proust, Musil, Döblin omdannedes litteraturen og dermed også delvist hør kunst og litteratur gestaltede og tænkte på de grundlæggende parametre i livet. Og man læser en mere ytlig eller mere noggrann litteraturhistorisk oversigt, så skulle vi få vite, at efter modernismen, genom modernismens omdaning af næsten alt i vestlig kultur, så blev faktorer som tid, plads, historie, seksualitet, subjektivitet, politik, kunst, rationalitet, alt dette er ikke det samme efter den her råd forfatter og så for øvrigt også andre kunstnere i samtiden. Alt dette omkalfatres. Men frågan er dog, om even vores sinnen, vort sinnesapparat, kan even dette forændres. Og det argumenterer Dornius for i sin bog. Så inden jeg ligesom forsøger at vise, hør hun gør dette, så tænkte jeg sige lidt om, hør då så Dornius driver sin tese. Hør gør hun, hør på hvilket sæt gør hun en litteraturvidenskabelig essay her. Jeg har redan sagt, at hun har ikke skrevet en tematisk motivstudie, eller en biografisk studie, eller en historisk, sociologisk studie. Hendes litteraturvidenskabelige teknik ligger i at ofte fokusere på en oversat baggrund til velkendt passage. Hun tager op den unge Marcels besøg i Elstirs atelier, som ni sikkert kommer ihåg, og som jeg skal komme til, drosjeturen kring Martinville, eller den utroligt lange og mærkelige første kyss-scenen hos Proust. Dornius arbejder ofte med lange, generøst citerede tekstpassager. Hun arbejder op olika, då lidt aparte kontekster, som leder frem til overraskende indrømninger af velkendte stykken i bogen. Ofte indfliges kontraintuitive bemærkninger, som jeg læseren nyfiken. Et typisk og helt centralt eksempel på Dornius metode er hendes tolkning af det, som ofte, også når jeg læste Proust og mange andre, som har læst Proust, betegner som Marcels første æstetiske kreation. Det vil sige scenen, når han åker med doktoren kring kyrktårnen i Martinville, og på næsten magisk vis, som disse kyrktårn på næsten magisk vis rører på sig, alt eftersom
han rører på sig i hestdroschen. Det er den passage, der Marcel bliver så lykkelig, at han efter at have skrevet ned en liten prosalyrisk passage i sin notesblok, han er så lykkelig som en høne, som lægger et æg. En veldig mærkelig metafor. Og det låter så her på fransk, jeg fik hitter det anskende. Comme si j'avais été une poule et si je venais de prendre un œuf, je m'ai mis à chanter à tue-tête. En næsten komisk afslutning på en højstemt passage. Dette skal forestille vores Marcels første litterære tekst, som han mange år senere forsøger at publicere i Le Figaro, og som endelig publiceres til hans og hans mammas store forsysning. Scenen ses af mange, som sagt, som en absolut stjernescene i den æstetiske bildningsprocessen, som er et vigtigt tema i à la recherche. Blandt andet for, at even beretteren, ikke bare Marcel, men beretteren, som ser tilbage på Marcel, tildeler scenen stor vægt. Gennem et litterært detektivarbejde lykkes Donius viser på, at denne scene med hest og vagn og en litterær epifani har en motoriseret baggrund. Det er faktisk forten, som giver helt nye perspektiv, som gør, at beretteren oplever noget helt nyt og helt anderledes, og som måste beskrives i ord. Ce qui était caché derrière le clocher de Martinville devait être quelque chose de analogue à une jolie phrase. Altså det, som i virkeligheden gjemte sig bakom kyrketårnet i Martinville, var noget, som vi kan hjemføre med en liten, jolie phrase, en fin phrase, kanskje. Hvad siger han i, som kan fransker? Noget sådan. Altså, det findes altså litteratur bakom hans oplevelser af kyrketårnet, med andre ord. Her har vi dog, har vi troet i koncentreret form, Prousts poetik, og vi har også et eksempel på Donius' koncentrerede litteraturvidenskabelige metode. Hun har en velkendt og central scene, der Marcel med sine sinnen oplever, og i dette fald even beskriver verden. Og hun viser dog, at dette viser sig at have en motoriseret baggrund. Det er altså ikke en hestdroche, dette handler om. Det er faktisk bilræser i området, som har skabt denne indsigt for Proust. Det er ligesom det her litterære detektivarbejde, som Donius har skabt. Det vigtige her er altså, at Donius viser på, at det ikke er Prousts æstetiske geni eller sensibilitet, som skaber dette. Det muliggøres af teknologisk burne oplevelser, som i sin tur skaber nye sindelige muligheder. Jo, man skulle kunne sige, at teknologien skaber nye menneskelige sinnen. Bakom denne korte essay findes en ret radikal filosofisk eller teknoantropologisk idé. Nemlig at det, som vi ofte betegner som de grundlæggende eller kanskje evige, naturlige dele af mennesken, ikke er hverken evige eller universelle. Det menneskelige sinnesapparatet er derimod historisk, siger Donius. Eller lidt mere præcist. Det menneskelige sinnesapparatet ændres over tid i stændig dialektisk udveksling med kunst og med samhælde, og understryker Donius med teknologi. Altså, det menneskelige sinnesapparatet ændres over tid i udveksling med kunst, samhælde og teknologi. Og her citerer jeg återigen Donius ny fra siden 11, når hun siger, at romanens kanskje vigtigste æstetiske impuls kan sammenfattes i et credo. Kunstnerens opgift er at gestalte ikke det han ved, uden det han fornemmer med sine sinnen. Og til det, som hjælper Proust at fornemme på nyt, hører de nye maskinerne. At ikke se, hvad man ved, men på rigtigt se virkeligheden, så som vi lærer at se.
At ikke se, hvad man ved, men på rigtigt se virkeligheden. Hvad er det, jeg har forsøgt at skrive her? Så som vi lærer at se en så at sige virkeliggjort virkelighed med hjælp fra teknologien og olika medieformer. Det var vældig krångligt dette. Altså frågan, eller det jeg er ute efter her, det som Sorodonius forsøger at sige, at Proust faktisk gør, det er, at Proust gennem teknologi og nye medier får mulighed at se virkeligheden på et anderledes sæt, og dermed beskriver virkeligheden anderledes end tidligere kunstnere. Denne bogs hovedargument er derfor også relateret til en medie- og teknologidiskussion. Der man kan sige, at det som Dornius og kanskje Proust var særligt interesseret i, det var den sortens teknologier eller medier, skulle man sige, inden medieforskning og intermedialitet. Den sortens medier, som på noget sæt fungerer som udvidgede sinnesapparater. Det kan røre sig om et fotografiapparat eller kronofotografiteknikken, som giver os mulighed at se verden på et helt nyt og anderledes sæt. En berømt førtaler for dette, det er Marshall McLuhan, som I kanskje mindes fra 60-70-tallet, berømt medieforsker, sådan en sorts intellektuel superstar, kanadensisk medieforsker og historiker, som så at medier i virkeligheden er extensions of man. Altså medier er et sæt, som vi udvidger vores sinnesapparater. Det er kanskje det, som Sorodonius på et sæt er inspireret af her. Så det er altså det er de her medier, det er fotografiapparat, det er kinematografien, det er lydåtergivning osv., men det er også bilen, automobilen, som Proust og Dornius er interesseret i. Den motoriserede automobil, som gennem sin hastighed skaber en ny tid-rum-konstellation. Hastighed, som man opnår gennem bilen, gør, at pladser flytter nærmere hverandre. Rummet eller det rumslige krymper, så at sige, når man kan komme fra Paris til Bretagne på timer i stedet for dage. Det betyder også, at man gennem med nye uerhørte hastigheder i bil helt op til 30 km i timen. Man kan opleve helt nye sinnesindtryk, se verden på nye sæt med hjælp af denne uerhørt snabbe transportform. Som ni ser, bliver dette dermed også en ny forståelse af modernismen som litterær beteckning. Og så Adornius afhandling hedder som sagt Senses of Modernism. Hendes oprindelige afhandling, der dette kapitel er løftet ud og skrevet om til svensker. Og nu forstår vi kanskje lidt bedre, hvorfor den hedder Senses of Modernism. Så Adornius er, som jeg har sagt redan, som ni ved, om I har læst, så Adornius denne bog eller andre bøger, en uerhørt skicklig, driven, charmerende skribent. Og det er let at låte sig overtyge af hendes dog ganske svepende argumentation. Jeg tænkte nemlig en, som I kanskje, om I vil få et lidt kritisk perspektiv i dette, så kan de google en recension, som Arne Melberg, en litteraturveder, har gjort af hendes afhandling, når den kom ud for, som sagt, 25 år siden, som påpeger en råd brister. For det første antyder han med flere eksempler, at Dornius i visse fald, ikke bare i sin analyse af Proust, men også af Thomas Mann og James Joyce, har en tendens at antingen overse eller aktivt næsten dølge, at hendes pointer ligger ganske nære anden eksisterende forskning. Så er det kanskje, det ved jeg ikke. Men Arne Melberg har også et par eksempler på, at Proust i sin læsning, så Adornius i sin læsning af Proust, for at hendes stærke resonemang, hendes stærke læsning skal stemme, læser Proust vældig, og det ved ni alt om, læser Proust vældig subtile, berettermæssige niveauer på et kanskje lidt mere primitivt sæt end nødvendigt.
så hun altså undviker kanske att göra dessa distinktioner mellan de olika Marcells och berättar och jag och så vidare i romanen som ni kanske har jobbat mycket med själva. Jag tänkte också nämna en annan, om ni håller på att googla, så har Jonas Ingvarsson, som nu är litteratur, eller han var också litteraturvetare då, han var doktorand på den tiden, har också skrivit en väldigt spännande understrecket essay om Prousts motor, som jag varmt kan rekommendera också. Men jag har glömt att säga att boken här består ju, som ni kanske vet då, av en essay på cirka kanske, ska vi säga 100 sidor, och sen trycker Soradonius också upp en sorts tidningsartikel från Le Figaro, som blir väldigt viktig i hendes argumentation. För det kanske viktigaste i Soradonius' à la recherche argument är att denna Martainville-scenen, alltså kyrktornsscenen, är som en annan fransk kritiker har sagt, en première-site proustien. Alltså en yrscen i boken. Inte en Oedipal-yrscen som godnatkys-scenen skulle kunna tolkas som. Inte heller en erindringsyrscen som kanske Madeleine-kok-scenen skulle kunna tolkas som. Det är snarare en estetisk yrscen, en estetisk première-site proustien. Och denna scen är då som sagt motoriserad. Av samma anledning trycker Dornius upp en tidningsartikel som lite maskerat senare ingår i à la recherche du temps perdu, som återfinns i à la recherche du temps perdu. Och det rör sig om en artikel som heter Impression de route en automobile, eller intryck från resa i automobil, från Le Figaro den 19 november 1907, översatt av här i den svenska utgåva av Anne-Marie Edeus. Denna text som Dornius refererar väldigt flitigt till i sin essay, är ganska riktigt ett bevis på hur Marcel Prousts upplevelser i automobil leder till nya sätt att se världen, som liknar både kronofotografi och hastighetens, eller som imiterar hastighetens nya möjligheter. Och det vill säga att denna lilla artikel redan i 1907, vilket som vi vet är år innan han publicerade Du côté de Cheswan, och om jag inte minns fel, att 2 år innan man brukar säga att Proust för allvar började skriva på à la recherche. Artikeln stödjer tydligt Dornius teknoantropologiske tes, alltså idén om att de motoriserande erfarenheter skapar nya sinnliga möjligheter för Proust, och därmed nya estetiska grepp i hans verk. Men, och jag börjar närma mig mitt avslut här, men när jag läste artikeln, som är helt fantastisk, jag vet att någon som har hunnit läsa den här Le Figaro-artikel, annars får det gå hem direkt och läsa. Den finns på franska på nätet, och den finns på svenska här. Den är väldigt, och så ska jag också säga då, en sak jag inte fattar, det är hur jag och då min vän Bo Deinrad, hur vi kunde skriva en Proust-bok för 25 år sedan. Den heter en introduktion till Proust. Vi var väldigt nöjda, men varje gång jag går tillbaka till Proust, även när jag läser en tidningsartikel, måste jag anstränga mig enormt för helt enkelt hänga med. Och jag fattar inte hur vi kunde skriva en hel bok om Prousts verk när vi var så unga, och jag var inte jättebra på franska, men jag vet inte hur vi gjorde. Kanske man är bättre på att läsa när man är ung, eller bättre på att låtsas läsa när man är ung. Jag vet inte. I alla fall, det är en underbar artikel, extremt komplex, extremt rik, den är rolig, sofistikerad, den har i och för sig allting. Allting har den. Massor med och jättemärkliga läsare. Proust skriver om sin unga, intressanta chaufför Albert Augustinelli, när man vet vad som kommer att hända sen. Alltså det är helt otroligt hängande. Men, ursäkta, anekdot, slut. Parentes slut. Ja, men när jag läste artikeln så blev det nästan chockerande uppenbart för mig att Prousts aktualitet
ikke bare består i den radikale indsigten om, at teknologi inficerer vores sinden, og kunsten så at sige kan forsøge at formidle de indsigter, som teknologien producerer. Og jeg citerer samme citat igen fra Sorodonius. Romanens kanskje vigtigste æstetiske impuls kan sammenfattes i et credo. Kunstnerens opgift er at gestalter ikke det han ved, uden det han fornemmer med sine sinnen, og til det som hjælper Proust at fornemme på nyt, hører de nye maskinerne. Det er det, jeg upræber ret mange gange, som Sorodonius upræber ret mange gange også. Jeg er enig i dette. Jeg applauderer Donius' strålende essay. Fartfyldte maskiner og nye lyd- og bildmedier, som giver tilgang til det, som inden de opfands, var for snabt, eller for langsomt, eller for stort til at registrere sig vores sinden. Disse maskiner, i bredt mening maskiner og medier, er afgørende element i kunst- og kulturhistorien og i Prousts værk. Det er helt rigtigt. Vores sinnen og vort medvetande formes af disse teknologier. Det menneskelige udvikles i takt med teknologi. Det menneskelige er teknologisk, og det teknologiske er så klart menneskeligt. Alt dette lærer vi af Sorodonius' Prousts motor, og så langt er Sorodonius en posthumanistisk litteraturhistoriker. Mennesken enligt Donius er ingen universel, evig enhed. At se og beskrive dette elegant og tydeligt omkring år 2000, når hun går ud i sin bog, var fremsynt og vigtigt. Og det er for mig i hvert fald det, som gjorde og gør hendes bog til en stærk læsning, en stærk position i Proust-forskningen. Men, og som I ved, findes der altid et men, når vi forsøger ligesom ramme ind hele Proust, eller altid et men, når vi jobber med stor kunst over huvudtaget. Det magiske med stor litteratur er jo, at even den stærkeste læsning har svært at fange ind alle tænkbare tolkningsmuligheder. Og når jeg då læser den her Le Figaro-artikel nu i 2023, då slås jeg af, at denne teknologi-tematik så klart er svår at bortse ifrån. Ikke mindst efter jeg har læst Donius. Jeg tykker det er helt selvklart. Men teksten giver mig også plötsligt og næsten chokerende noget andet, nemlig en ytterst mærkelig, men veldig tydelig vitalistisk energi. Når jeg læser Le Figaro-artiklen og den senere version i Martainville-passagen i La Recherche du temps perdu, så indser jeg, at hos Proust er det ikke bare mennesker, og det vidste vi, eller maskiner og medier, og det er det, som vi har lært af Sorodonius. Det er ikke bare mennesker eller medier, maskiner, som har organs, som har nogen sorts handlingsudrymme. Alt i Prousts univers kan handle. I artiklen beskriver det, som I ved fra La Recherche, at på grund af de olika visuelle vinkler, som bil eller som drosjetyren eller biltyren skaber, så känns det som at tonen i Martainville eller i artiklen på Caen-sletten rører på sig. Det känns som de rører, som om de altså er i princip levende. Hastigheden gør, at saker rører sig mod automobilet og ligesom bliver levende. Alt dette er produceret af automobilens rørelser, helt sikkert. En vigtig point bliver dermed også, at kunst altid, eller i alle fald i Prousts fald, kan være nok så idealistisk, filosofisk, intertekstuelt kommenterende, men egentlig er kunstnerne altid præglet af teknologien. Alle mennesker og kunstnere er nedsænkt i det akvarium, vi kalder en nytid, med de frågor og de plager og teknologiske landvindinger, som prægler tiden. Men det findes saker i denne beskrivning i Le Figaro-artiklen, som ikke går at reducere til, at landskabet ser ud at være levende, eller tonen ser ud at røre på sig. Snarere er det så, at alt känns som levende i Prousts univers. Fra roser og træet til små byer og kyrkotårn. Jeg tolker den rige tekst som, at det bare delvist er på grund af hastighed og nye sinnesindtryk, som Proust beskriver verden som
på et sätt som på nya sätt. Även utan automobil eller andra maskiner skulle livet på landet och i stan och i Prousts medvinden vara animeret eller levande. Og jeg citerer her indirekte, kan man sige, en indflydelserig trend inden videnskabsteori og kunst, som kaldes for ny materialisme. Karen Barad og Jane Bennett og Bruno Latour er blandt eksponenterne for denne trend, som gør gældende, at både traditionel filosofi og videnskab tenderer at stabilisere og reducere verdens virkelige, levende og rørlige rigdom. En hovedfiende er den dualistiske tilgangen til verden i subjekt og objekt. Subjekt er mennesker og eller Gud, og objekt er alt andet. Denne dualisme afspejles i andre dikotomier som indre og ydre, medveten versus vært, sjæl versus, eller sjæl og medveten versus krop. Denne dikotomi, siger nymaterialismen og mange andre, denne dikotomi bør brydes ned, eftersom alt i verden, ikke bare det som er menneskeskabt eller menneskeligt, har organs, handlingsudrymme. Materie er ikke bare en trøg, død baggrund, på hvilken mennesken kan handle. Verden er mycket rigere end som så. Denne teori mener på, at verden vibrerer, at livet er en stændig uimodståndelig proces eller rørelse. Verden gennemstrømmer sig om en vital og altomfattende energi, som bare med tvang og bare temporært kan stabiliseres. Inspireret af denne rørelse, som er blandt vor tids mest tongivende, ser Proust ud at være en af mange foregångere, tykker jeg, til nymaterialismen. Tilsammens med til eksempel måleren William Turner, som I kender til, og som nævnes i den her Le Figaro-artikel. Så min slutkonklusion er snarere en fråga, nemlig frågan om vi skal bør læse Proust som nymaterialist. Tiden får vise, om den trend kommer at slå igennem i Proust-forskningen. Stort tak. Tusind tak. Tack så jättemycket. Det finns utrymme för frågor om det är någon som har en sådan. Er det mange, som har læst bogen af Undrer jeg? Ja. Den er hæftig, det er en hæftig, det er en læseoplevelse at læse Soradonius, så klart. Ja. Nej. Nämner Soradonius något specifikt om Proust och musiken och tekniken? Ja, hun nævner i alla fall, at Proust abonnerede på det som, hvad hedder det igen? Hedder det teatrofon eller noget? Det var precis det jag tänkte på. Ja. Og det var han jo ret så interesseret i. Han var jo ni mindst kanskje jo den vældig gribende og rørende telefonscene, at han for første gang nu forstår, at hans bedstemor skal dø, når han prøver det telefon med hende nogle gange. Jeg mindes ikke, den var någonstans i. Men med hensyn til musikken, så er det jo frem for alt den teknologiske återgivning af musikken gennem det her abonnement på, hedder det teatrofon, eller hvad hedder det? Ja. Hvad så det? Okay, ja. Men altså, jeg kan sige, at nu når jeg står og læser, hvad jeg forsøger at skrive her, det bliver kanskje også lidt snævt på et sæt. Om ni går hen og læser bogen, så kan I optække, at Soradonius anvender i og for sig mindst lige mye tid på at diskutere Marais kronofotografi, tror jeg det hedder. Altså en sorts tidig biograf teknologi, som viser det os, at visse rørelser, som er umuligt for de menneskelige sinde at se uden Marais kronofotografi.
Och det var framförallt berömt detta med, hur är det nu, att hästen, på ett ögonblick när hästen galopperar så lyfts alla hovarna samtidigt, tror jag. Det var en sorts intuition man har haft som, eller om man kände någonting till hästar på tiden, men det blev alltså så att säga bevisat genom den här teknologi. Ja. Och jag har inte varit inne på heller någonting annat, det skulle jag också ha gjort kanske, men ni minns ju också, det är ju i slutet när kanske i Le Temps Retrouvé, väldigt berömt, som jag också citerat många gånger. Alla gånger jag undervisat har jag alltid sagt samma sak, lite klichéaktigt, att Proust ju där diskuterar Goncourt-brödernas dagböcker, det minns ni, som ju är oerhört noggranna, och den här realistiska stil, och så är det ju då Proust berömt säger, ja, men denna kinematografiska stil, det är inte det jag vill göra, jag vill skapa dessa en metaforisk stil. Och där är det ju ett paradox som Adorno tycker om att lyfta fram här, såklart att Proust på ett sätt är mycket mer influerad av den här kinematografiska stil än han ger det utseende av. Det borde jag också ha sagt. Jag var lite nyfiken på Proust och Ruskin, men jag ser att det finns ju massor av hänvisningar här i boken. Så att, har du något? Nej. Inget om Ruskin? För det kan jag säga att, nej. Det är intressant för han översätter alltså från engelska som han kan väldigt lite. Ja. Någon elak vän sa att han kan inte mer engelska än att han kan beställa en lammkotlett på restaurang. Nej, och ändå översätter han då Ruskin. Ja. Det är fascinerande. Ja, och det finns massor med forskning på detta. Så Ruskin var ju ett jättestort namn i tiden kanske, och han är kanske lite bortglömd, orättvist bortglömd, men var oerhört central. Han var också central för han ju Ruskins, det har precis upptäckt för ett par veckor sedan, att Ruskins absoluta favoritkonstnär, det var Turner. Och Turner som sagt nämns som en sorts inspiration eller jämförbar enhet här för Proust i Le Figaro-artiklen. Så jag tror man säger i Proust-forskningen, får jättegärna hjälpa till, jag tror man brukar säga att på många sätt lärde uppbyggde Proust en sensibilitet i mötet med och översättningen, var det han och hans mamma tror jag som översatte tillsammans hans verk, och som liksom skapade nästan en sensibilitet hos Proust, som så senare liksom måste liksom tas bort lite grann för att Proust han ska liksom övertyga med sin egen estetiska filosofi. Men Ruskin var oerhört viktig. Överhuvudtaget så är det som jag var rätt intresserad i också på när jag gjorde mina texter om Proust för länge sedan. Det var ju om man liksom läser, om man liksom, vad ska man säga, läser På spåret enligt den argumentation som finns i verket, så är det ju så att han liksom återkommer till sin förtid genom vissa estetiska upplevelser, vissa sinnesupplevelser som skapar denna magiska retur till förtiden. Och det ska ju det framställs som en sorts psykologisk, estetisk, nästan magisk epifani kan man säga. Framförallt hon som heter Anne Henry har skrivit mycket om, eller skriver minns jag, hon skriver att de viktigaste estetiska epifanier fick Proust på skolbänken på Sorbonne. Alltså när hon läste tysk idealistisk filosofi. Och lite grann på samma sätt, det är också någonting som har alltså gått igenom, som har skapat hans sensibilitet, sin estetik, men som sen mer eller mindre undanröjas explicit i hans verk. Eftersom han väl ville skapa sin egen position. Men det är nog många här i lokalen som vet mycket mer om detta än mig. Hej, jag skulle bara säga någonting helt annat. Men tack för en intressant. Vet du förresten, hade hon några funderingar kring någon annan titel på boken? Vet du det? Om hon hade det? Ja. Ingen aning. Nej, för det är en bra titel ju. Jättefin titel. Jo, jag har en hälsning från Ingrid Svensson som har varit i Paris och sett på Comédie Française har man satt upp en pjäs som heter Le Côté de Guermantes. Och
Det är kanske inte så många av oss som kan åka och titta på den pjäsen. Men man kan kolla på YouTube. Om man slår på Kommer ifrån Cés och Guermantes så får man ju upp ett samtal. Ganska franskt måste jag erkänna. Mycket prat. Men mellan då Christophe Honoré som är regissören och några av skådespelarna. Och han har lite nya grepp för till exempel berättaren eller slash Marcel. Det är en mycket blond, bredaxlad vikingtyp. Så det är lite nya grepp i alla fall. Så att det kan ni gå hem och googla på. Det finns ju som sagt mycket att googla när det gäller Proust. Jag ville bara berätta om detta. Men tack så jättemycket Jörgen för en fantastiskt fin föreläsning. Så lite, tusen tack. Tack. Tusen tack. Tack, tack.